Første forsøg, part 4. Okay, vi skal lave et forsøg, hvor det skal vise, om jern ændrer magnetismen og forskellige metaller. Og den første, det er messing, og den ændrer ikke. En skid. Og den næste, det er kobber, og den ændrer heller ikke. Og jern ændrer magnetismen, fordi at den er magnetisk. Siger jo ikke. Og plastik ændrer heller ikke. Og Skal der smide den væk? aluminium, det ændrer heller ikke. Og nikkel, det ændrer, fordi den også er magnetisk. Og bly, det ændrer ikke. Eller det gør det ikke. Nej, det gør den ikke. Det gør den da. Og zink, det ændrer heller ikke. Og det viser sig, at jern og nikkel, det er det eneste, der ændrer, fordi det er magnetisk. Sluk.